Ja, det ved jeg ikke, hvorfor han løb tilbage.
Det ser ud som om, den er knækket af. Der har været sådan en masse stykke jern, der sidder her. Den hånd er ikke. Ja, det sad han så flot en dag. Han sad virkelig så smukt. Han sad. Man havde lyst til sådan at tage et billede af ham. Han sad med sådan en statue. Skal du også derovre? Oops. Det var det. Det er stadig rigtig dejligt her. Fordi der er sådan noget. Jeg skal da vente på den der, så skal jeg ud.